kan vi gå i gang på Hyllebød Efterskole, og alle folk er travlt med deres opgaver. Der har været meget snak om, hvordan ugen vil forløbe, og om folk vil kunne administrere opgaverne. Derfor har vi været rundt og snakket lidt med folk. Hvad synes du om elevernes arbejdsindsats? Bynebyggernes indsats er fantastisk. Prøv at se, hvordan de arbejder. Aftenens Europa-ligakamp i Rom mellem Lazio og engelske Tottenham har fået en blodig optakt, da en stor gruppe italienske er der sket noget specielt? Det er ikke sådan en blå, nej, der er ikke spændt, der er noget skader. Mikt har været skadet med en finger. Han havde lige en finger, det forkerte sted. Hvad synes du om den musical? Jeg synes, det er et godt initiativ fra Eva og Leifens side, og jeg synes, det er fantastisk, fordi at eleverne får et bedre sammenhold ved det her. Vi har valgt at tage fat i en af hårdt arbejde i livet. Kasper, hvad er din arbejdsopgave? Det er at få bygget tribunen til publikum. Ikke i orden, det der sker her. Hvor langt er vi nået? Vi er nået rimelig godt stykke. Vi mangler stadig ikke at tage gitter op og sådan noget. Okay. Hvad synes du om at lyske? Det er spændende. Vi får lov til at prøve nogle ting med handling. Der er mange forskellige opgaver. Kæft! En gang! Forklar med tre ord, hvad der er sket i de sidste to timer. Lad du mærke til klappen gik. Der gik en tosskede, og så fik du fremstandet los. Synes du om elevernes arbejdsindsats? Det er helt fantastisk. De er jo rare og flinke alle sammen. Arbejde som små heste. Det kan kun blive godt. Er der sket noget specielt eller noget sjovt i dag? Det er sjovt det hele. Det er specielt det hele. Vi er i gang med musicalen. Forklar med tre ord det, der er sket i løbet af det seneste døgn. Kaos, mere kaos og endnu mere kaos. Hvad synes du om elevernes arbejdsindsats? Imponerende, fuldstændig uoverskueligt og meget kaotisk. Men sådan er det med musicalen. Og hvad synes du så om musicalen? Det er en herlig uge. Det er sjovt at se at gøre alt muligt åndssvagt. Så det er også lidt sjovt at se, om lærerne de kan holde sig, eller de bliver kørt ned og bliver dem, der er trætte til sidst.